hurtigkrige er en populær sport i Japan. Hej alle sammen og velkommen til Kendte Vlogger. Mit navn er Lorte Christian, og jeg laver show med diverse YouTuber. Christian, vi ser det her show hver mand, der holder nu kæft med det der. Sorry. Vi hopper videre til den næste YouTuber, som er Annie Jensen. Hvem er du lige præsenterer dig selv, Annie? Jeg ligner sådan lidt sådan hulemand lige nu, altså. Åh, okay. Fin præsentation. Undskyld for det her, men er det også sådan, du præsenterer dig selv på blind dates? Jeg ligner lidt en hulemand, altså. Den date er så meget hjemme, Annie. Men hold kæft, hvor er det ondt af mig at sige, at hun skal på blind date. Som om manden ikke kan klare at se hende noget før. Christian, altså. Hvad laver du ellers for tiden? Jeg kom så ind i en virkelig, virkelig god klasse med nogle mega skønne mennesker. Ja, det kan ses. Jeg går i klasse med nogle super skønne og dejlige mennesker. Sådan er det bare. Okay. Jeg vil bedre med, at når det er sommerferie, så er Annie bare sådan her. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Vi hopper videre nu, Annie. Du er mere end velkommen til at sige farvel. Tusind tak, fordi du er med. Nu er vi i gang med det her pige fims halløj igen. Tusind tak, fordi I så med. Den næste YouTuber er Armin. Selvfølgelig bedre kendt som Shabab Iskold. Shabab Iskold. Wow. Shabab Iskold. Yalla habibi. Hvad så, Armin? Fanta, de har simpelthen lige ringet til mig. Hvordan fanden har en Fanta ringet til dig? Det er jo selve firmaet, din idiot. Shh, nu kæft, jeg prøver jo at være sjov for helvede. Okay. Se nu der, det er Armins måde at sige, jeg er lort på. Hvad laver du ellers? Jeg har en ven på besøg lige nu. Nå ja, okay, jamen det forklarer jo den dramatiske baggrundsmusik. Hold da kæft, jeg har venner. Hvad skal dig og din ven så lave? Vlog, hvordan det hele det kommer til at ske. Hvad skal I to lave? Nej. Men inden da, så skal jeg lige gøre mig klar. Jeg håber ikke, du skal i gang med det, jeg tror, du skal. Jeg kan godt lide, at jeg bare ødelægger Armins video totalt, når han prøver at fortælle om en konkurrence Fanta holder. Jeg kan jo lige forklare lidt mere om det. Man skal tage en fotobomb med en Fanta. Sjovt nok. Jeg vil have vist jer, hvordan man gør, men det kræver altså, jeg har nogle venner. Men Armin ser ud til at være klar med hans ven. Prøv lige at se, hvor iskold han er, mand. Swag. Denne uges potentielle er Michael Novak. Han er dansk, men han laver engelsktalende videoer. Jeg synes dog stadig, han er det værd at tjekke ud. Hvorfor det, Christian? Fordi han har de sygeste beatbox skills. Jeg tror, han undlod at vise sig selv i videoen, fordi han nok har set sjov ud. Michael laver videoer i spandevis og kommer med masser af interessante videoer. What if eyeballs have butts? Okay, måske skræmmende videoer. What if your anus said hello to you? Det kan man faktisk til gengæld. Excuse me, I'd like to ask you a few questions. Det var alt for denne uges episode. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde, så vil jeg meget gerne vise det ved at give videoen et like. Tusind tak, fordi I så med. Jeg værdsætter altid jeres støtte. Ha' en fortsat god dag. Hvilke videoer ligger til piger at lave på YouTube? Computervideoer. Altså ja, computer, de minder meget om piger. Der er altid lige en ny rundt om hjørnet. Hvis du ikke ved, hvad der er galt med mig, så får du det kraftedeme ikke at vide.